Og her er vi så igen. Vi havde nogle sprogproblemer sidste gang, men nu tror jeg endelig, vi har fundet Andreas Magnusens hus, så vi prøver. Hallo! Nej! Er det dig igen? Nu tager jeg mit skud, til dig! Shit! Så han ikke, han ville komme. Hvorfor? Jeg tror han fubbede rent faktisk. Fuck! Han kommer med sin el-scooter. Han kommer med sin el-scooter. Vi løber ind og røver hans hus, kom. Løb, kom. Giv os. Sagde han ikke, han ville komme? Jeg tror, han forbereder en faktisk. Han kommer på sin el-scooter. Okay, er du okay? Au! Okay, vi tager den om. Sagde han ikke, han ville komme? Jeg tror, han forbereder en faktisk. Oh. Han kommer på sin el-scooter. Wow. Oh. Au. Okay, vi tager den om.